Velkommen til spillermøde for Fairway Cup i Aalborg den 10. maj. Turneringen er sponsoreret af Disktree, og Supersonic er CTP-sponsor. Vi skal spille i Bundgårdsparken i Aalborg, og vi har også i år fået mulighed for at låne Bundgårdsskolen, så vi har mulighed for at holde spillermøde på skolen samt spise madpakker, og her er også toiletter og vand til drikkedunken. Registrering og spillermøde foregår på skolen, og det samme gør præmieoverrækkelsen til sidst. Turneringen spilles fra gul tee for alle, og vi spiller A-layout i begge runder. De almindelige hul 12 og 20, de er taget ud. Bemærk også, at hul 13 den har fået en for høj ko siden sidst. Det står ikke på tee-skiltet. Der er CTP på hul 3 i dagens anledning, sponsoreret af Supersonic Discs. Programmet for dagen. Fra 8:30 til 9 er der opvarmning og registrering på skolen. Opvarmning kan foregå på fodboldbanen lige bag ved skolen over mod parken. Klokken 9 afholdes et kort spillermøde, hvis der skulle være spørgsmål til kattebogen eller spillermødet. Og klokken 9:30 starter første runde. Vi regner med frokost cirka 12:30, og at anden runde starter cirka 1:15, men disse tider kan blive justeret afhængig af, hvordan spillet forløber i første runde. Og så snart vi er færdige med anden runde, er der præmieoverrækkelse på skolen. I kan parkere både ved skolen og over ved koen på hul 1. Der er ikke så mange pladser, og der er flere pladser over ved skolen, så det er nok at anbefale. TD på dagen er Thomas Tristam, og I kan se hans mobilnummer i kattebogen. Der har været lidt varme og regn, så græs og skvalderkål vokser livligt for tiden. Vi håber, at kommunen de når at klippe inden weekenden, men samtidig så er der også områder, de ikke klipper, ud fra den aftale, vi har med dem, og med hensyn til biodiversitet. Så vær opmærksom på, hvor diskene lander, så I ikke skal lede unødvendigt længe. Som sagt er det A-layout, vi spiller, og her kan I se oversigtskort over banen. Hul 1. Ikke noget specielt at bemærke. Det eneste skulle være, hvis man kommer til at lave en stor baghåndshejser med højre hånd, så kan den sejle ned mod koen på hul 3 og UB på stien. Så skal man huske at råbe for og gøre opmærksom på det. Hul 2 er der mandatory lige til venstre for tee, og ellers skal man passe på, at gruppen før de er gået væk fra kurvene, inden man kaster. Man kan se det ned ad vejen, som går til venstre ned for tee, at den forrige gruppe har forladt. Hul 3. Her er stien, og alt til højre det er UB. Hvis der kommer nogen på stien imod en, eller de går parallelt og væk fra en, så vent med at kaste til de er godt forbi kurven, så vi ikke risikerer uheld. Hul 4 er en man skal over på. Alt på 10 siden er green, og på venstre side er OB, og der er en drop zone at gå til, hvis man ikke rammer. Her gælder også, at hvis der kommer nogen især ned fra den sti, som kommer fra skolen af, så skal man vente med at kaste til de er godt væk fra området. Og være opmærksom på, for de kan komme hurtigt. Her er der også lidt kampolage med dem, der kommer ud fra hul 7. Så man skal lige kigge til højre i skoven, inden man kaster. Samtidig så står der også nogen op ved udråbstegnet, næsten, som skal kaste fra gul hul 8. Her er det hul 8's ansvar, de er også lige opmærksom på, når der kaster nogen fra hul 4. Men hvis alle sammen er opmærksomme, så er det nemmere at undgå, at vi bliver ramt. Hul 5. Langt skovhul. Der er rigelige udfordringer i det, så der er ikke andet. Hul 6 er der et mandatory 3 til højre for tee, er ikke så meget i spil fra gul tee. Cykelstien ud til venstre er også OB, og man kan godt komme derud, hvis man hejser ud igennem skoven med en højre baghånd for eksempel. Hul 7, det er bare lige ud. Og når man går ud fra hul 7, så er det, man lige skal være opmærksom på at kigge op mod venstre for dem, der kaster på hul 4. Hul 8 ligger tee i dagens anledning på stien, så man kaster fra asfalten af. Og de træer, der står her foran tee, de er faktisk lidt længere til venstre, så det passer ikke, at de første træ de er så tæt på. Man skal udenom den busk, der er
for at ramme ind i åbningen længere fremme. Det er stadigvæk en par 4, selvom vi er lidt tættere på, end vi har vores normale 10 er. Så der er en eagle-mulighed, hvis du tør. Hul 9, troldehullet, OB på stien til højre, og disken kan sagtens skippe igennem alle træerne i højre side, så hvis der går nogen på stien, så vent med at kaste de der videre. Hul 10 er der et mandatory træ til højre, så man kan prøve at gå imellem de 2 store træer, eller man kan gå til venstre. Det er i hvert fald en udfordring. Den her turnering spiller vi videre til hul 11 efter hul 10, og det er vores berømte øhul. Der gælder det jo bare om at ramme øen, og afhængig af vinden, så kan det være mere eller mindre svært. Vi regner med, at øen er markeret op på dagen. Så springer vi over det normale hul 12 og går videre ned i parken til hul 13. Her må I meget gerne sende en spotter ud, for der kan komme folk på den sti, der går på tværs. Og der kommer også nogen op på hul 17, som man lige skal passe på. Og selvfølgelig cykelstien lang, og derover er OB. Og hvis der er den klassiske aalborgensiske vestenvind, så har du lidt modvind på det her hul, og så kan disk godt flippe op og sejle ned på stien og over. Så vær opmærksom på, om der er nogen, der går tur på stien. Det er her, vi har en for høj kurv nu. Det skal jeg lige være opmærksom på. Den er spændende. Men ellers er der ikke andet til det her hul. Hul 14. Lang par 4. Man skal over på den anden side af cykelstien. Og fairway skråner ned mod cykelstien. Så man kan godt skip, selvom man lander safe. Her er det meget vigtigt, at man kigger, at der ikke kommer nogen imod nedefra. Det kan gå hurtigt på elcykel eller løbehjul eller scooter. Og man kaster altså ikke, hvis der er nogen, der er i nærheden af udråbstegnet hernede med buskadser. Så venter man. Og der er drop zone, hvis man går OB på første kast. Det er rød 10. Hul 15 har vi fået ny gul 10. Den ligger til venstre her i buskadset, lige efter du kommer over cykelstien fra hul 14. Og man skal ud mellem træerne, buskene. Stien og alt til venstre er OB. Men ellers er det bare lige ud. Hul 16. Her er der hazard på højre side af stien. Det vil sige, at stien er safe, hvis du berører den. Hul 17. Skal man op ad bakken. Langt op ad bakken. Stien ned til venstre er OB. Man skal lige være opmærksom på, om der er nogen, der er ved at putte ud på kurven på hul 13, når man kaster. Fordi man kan komme til at hejse ned mod kurven på hul 13, hvis man rammer lidt forkert. Ellers er der 2 hazards op mod kurven, omgivet af markeret af de 2x3 træer, der står deroppe. Det er mellem stammerne, at hazarden er. Og de er markeret med snor, så vidt jeg husker. Hul 18 er den lange par 5 op ad bakke. Der er øen er out of bounds, og kruset er hazard, hvis man skulle komme til at ville gå op over amfiet. Ellers så er der oppe ved krogen, der er der triple mandatory, hvor man skal mellem de 2 yderligere træer, de er markeret, og ellers er det toppen af grenene, man skal under. Der er også en lille hazard inde i midten, omgivet af pæle, som man skal passe på. Så der er rigeligt med udfordringer for at det kan gå galt. Og dagens sidste hul er hul 19, hvor man bare skal hen til kanten af bakken. Her er der en bænk på kanten til venstre for kurven. Nu er der sat nogle store pæle op til lige at beskytte, hvis der skulle sidde nogen på den. Og hvis der sidder nogen der, så sender man en spotter frem og gør den opmærksom på, at vi kaster.
Men ellers så er det også beskyttet, så det er i hvert fald mere safe. Under alle omstændigheder er det en god idé at have en spotter frem på det her hul, fordi hvis man går ud over bakkekanten, kan man godt komme til at rulle både til højre og til venstre lige ud, og dermed skulle lede efter sin disk. Der kan også komme nogen, der går ned af bakken fra hul 11 for at skulle ned på øen, så man også kan ramme. Så spotter på det her hul er en rigtig god idé. Det var det. Vi glæder os til at se jer i Aalborg på lørdag og håber på godt vejr og god vind som altid her nordpå. Vi ses.